Okay, yes. Vi skal så bevise cosinusrelationen, og det jeg først har skrevet op her, det er så formen for cosinusrelationen. Yes. Så det vi først gør, det er at vi tager en vilkårlig trekant, som så bliver den her. Og så det første vi gør, det er at vi siger, at vi giver det her nogle længder, så vi kalder den her delt fra, vi deler den til en til en retvinklet trekant, så vi kan bruge Pythagoras. Så det første vi gør, det er at vi kalder A, B, X, og så kalder vi B, C, B minus X. Så det første vi gør, det siger X i anden plus H i anden er lige med C i anden. Og det vi kan så gøre, fordi det er nu en retvinklet trekant, eftersom vi har delt den i to. Og så det næste vi så gør, det er at vi finder A her, og det hedder så H i anden plus B minus X i anden, som så er lige med A i anden. Og det kan vi jo så forkorte til H i anden plus B i anden plus X i anden minus BX, som så er lige med A. Og så bagefter, så har vi så, hvordan vi finder cosinus A, som så hedder cosinus A er det samme som X divideret med C. Hvilket vi så, hvis vi godt vil have X til at stå alene, så ganger vi med C, så hedder det så X er lige med C gange cosinus A. Og det vi så gør, det er at vi tager den her sætning vi har her, og dividerer med den, så vi skriver H i anden plus B i anden plus X i anden minus 2BX minus X i anden plus H i anden, som så er lige med A i anden minus C i anden, fordi vi har, det gav begge to A i anden, og det gav C i anden, og vi minuser 2'eren med 1'eren, så derfor er det A i anden minus 2 i anden. Og grunden til det, at står fra parentes, det som ikke kommer til at lave regnefejl, er minus forskellige ting her. Yes, og så kan vi jo så, fordi der står minus her foran parentesen, så bliver, hvis vi ophæver parentesen, så hedder det minus, og det her bliver også til minus, sådan der. Og så kan vi strege H i anden ud med H i anden her, og X i anden ud med X i anden her. Og det kommer så til at stå B i anden minus 2BX er lige med A i anden minus C i anden. Og det vi så ved, det er jo, vi fandt ud af hernede, at X er det samme som C gange cosinus A. Og så det vi så gør, det er, at vi sætter C ind på X plads, så det kommer til at hedde B i anden minus 2BC gange cosinus til A er lige med 2A minus C i anden. Og nu har vi så alle de ting heroverfra fra den her formel. Så nu kan vi bare isolere A, hvilket vi så gør her ved at plus med C, så det kommer til at hedde A i anden lige med B i anden plus C i anden minus 2BC gange cosinus til A. Og det er så sådan, man beviser cosinusrelationen.